jeg falder, eller hvis jeg bliver tørstig, eller skal have en shoes, så har jeg min vidunderlige hjælper, Sebastian og Anders. Giv dem lige en hånd. De kommer til at hjælpe os alle sammen igennem den her aften, for det er jo en lang aften, vi skal uddele et hav af priser. Men nu til at uddele den første pris, der kommer du her, min skat, som hedder Peter. Jeg er simpelthen Peter Sli Hansen. Peter Sli Hansen, tag godt imod ham. Peter Sli Hansen går på 4. året på Statens Teaterskole. Og det vil sige, at kig godt på ham. Godt ansigt. Gode farver. Jeg kan allerede se det for mig. Du kommer til at gøre det så godt i den her branche. Men du skal hjælpe os med at uddele den første pris. Du er alt for sød, Heller. Nej, det manglede bare. Hej alle sammen, og god aften. Hej, en god aften. Ja. Godt. I ser fantastisk ud heroppefra. I ser brandhammerne godt ud. Jeg har fået æren af at uddele årets pris til den kvindelige birolle, og de nominerede er... Amanda Cullen, Flaskepost fra P. Laura Bro, Fuglene over sundet. Mariana Jankovic, Fuglene over sundet. Sofie Gråbøl, Der kommer en dag. Victoria Carmen Sonne, I blodet. Og roberten går til. Sofie Gråbøl. Nu får jeg det. Det gik meget stærkt, men det går stærkt, når man skal have en pris. Jamen, ja, du bliver kastet ud i det, Sofie. Ja, den første pandekage. Vi må godt være lidt helt uforberedt. Nej, hvor er jeg glad for den. Virkelig fra hjertet af rigtig mange grunde. Jeg er glad for filmen, jeg er en del af, og jeg vil gerne sige tak til Jesper W., til mine fantastiske kolleger, Harald og Albert, og Lars og alle de andre, men primært Harald og Albert, som er alt for unge til at blive nomineret. Det skal I være rigtig glade for, at I ikke skal med i den her konkurrence. Men for søren, jeg har sjældent set nogen... gå så meget ind i en historie, som I har gjort. Og apropos historie, kæmpe tak til Poul Erik og Arne, som sidder hernede, og som er de rigtige Godhavns drenge, som Harald og Albert spillede. Ja. Og jeg vil gerne sige tak til jer, fordi I har så generøst delt jeres historie med os. Og det har været en stor... alle os involveret har... Jeg kan godt mærke, det er for langt. Det er slet ikke. Nej, tværtimod. Det har betydet mig. Alle historier er selvfølgelig altid vigtige, og vi er alle sammen en del af det her vigtige arbejde med at formidle historier. Men nogle historier og jeres historie gjorde, at vi følte, den var ekstra nødvendig. Og tak til Søren Sveistrup for at formidle virkelighedens historie til en historie, som er så helstøbt og smukt skrevet. Tillykke med din debut som spillefilmsmanuskriptforfatter. Tusind tak.